Fem små lille aber sidder på en gren og spiser en banan. Fire små aber sidder på en gren og spiser en banan. Tre små aber sidder på en gren og spiser en banan. To små aber sidder på en gren og spiser en banan. En lille abe sidder på en gren og spiser en banan. Nul abekatter tilbage, der ingen spiser en banan.